Den velkendte Zip & Mix skaljakke lanceres nu i en ny og opgraderet udgave med væsentligt forbedrede features. Jakken er behandlet med Bionic Finish Eco, som er en mere ansvarlig overfladebehandling, der gør jakken vandafvisende. Følg med og se alle jakkens features. Zip & Mix-serien udvides nu med to nye inderstyles. En Zip & Mix hybridjakke og en Zip & Mix mikroflis, der begge let kan lynes ind i Zip & Mix skaljakken. De er designet med reflekser for ekstra synlighed og kan endvidere bruges som lette overgangsjakker. Flere styles i Zip & Mix-serien fås nu fra ekstra small til 6XL.